Jeg synes kun, det er blevet bedre. Jeg synes kun, det er blevet bedre. Fuck. Afsted. Fuck. Kig ud fra det vindue der. Jeg har brug for en hjelm. Der er en hjelm der. Okay, we good. Er han stadig herinde, tror jeg? Close one, man. Ej, jeg havde regnet med, at jeg fik dig der. Ah, for helvede, Rasmus. Du vil misse mig også med en millimeter, tror jeg. GG, man. Også lucky shot. Oh, fuck. Jeg skal bare væk herfra, lige snart jeg healer nok om. Ja, det bliver omkring nu. Regnet er jo i vejen. Jeg kan ikke skyde igennem de der hegn der, jo. Jeg er på, at du bevidst sprang mit spørgsmål over. Lidt elegant. Jeg har svaret på det, Achilles. Nå, hvad du laver estimeret om måneden som streamer. Ah, det vil jeg ikke besvare. Det er privat. Jeg synes, økonomi er noget med mest private i den her verden. Så det holder jeg lige for mig selv. Der er headshots i den her riffel. Men der er ikke flere bandager i den her person her. GG, man. Fuck, der er headshots i den her. Den her riffel her. Bare siden du kunne have det som studiejob. Lad mig sige det sådan, jeg streamer de der plus 40 timer om ugen. Og jeg tjener som et måske 10 timer studiejob eller sådan noget. Så det er ikke fordi det kan betale sig overhovedet. Det er derfor jeg siger, at man aldrig skal sigte efter det, for det kræver meget mere arbejde, end man får ud af det. Jeg gider bare ikke sidde i fakta. Er det nu, man skal spilseres? Men ja, det vil jeg helst ikke snakke om. Økonomi vil jeg helst ikke snakke om. Det synes jeg er meget privat.
Det håber jeg, du forstår. Ja, det er det. Altså, det er ikke fordi, jeg tjener meget overhovedet. Overhovedet ikke. Og de penge, jeg tjener, bruger jeg på... GG, mand. Jeg flækker alle lige nu. Jeg flækker alle lige nu. Der er headshots i det her nord. GG, mand. Jeg flækker alle! What the fuck? Og de bliver bare ved. Gør de bare. Hvis nu burde ikke jinxer den. Altså fra, på nuværende tidspunkt er jeg bare er jeg glad allerede. Jeg er tilfreds med det her game allerede. Meningen med mine games her for nylig hedder at... det nye rankingsystem i R eller Kongen. Jeg må bare se, der er en der kan lide det. Min plan med... nej, du skal ikke tage sådan en kugle op. Min plan med de her games i Hisi lige nu, det er bare at få kills. Jeg vil gerne blive bedre til at få kills. Ah! GG, mand. Jeg skulle ikke have skiftet til fucking shotgun.